Jesus! Vi er... Vent! Okay, det ej. Vi er... Heldragtsfamilien. Eller som jeg siger, babyfamilien. Fordi babyer går sådan nogle smarte dragter her. Og vi hopper ligesom på det. Trampolino Kansasito. Op herfra. Vi må ikke hoppe deroppe fra. Så skal vi trampolinrykkes deroppe, det gider vi ikke. Bumper Buster! Prøv at tage det der. Hvor du hopper, og så lander du sådan ned, og så kommer du op. Altså ligesom når vi siger sådan 1, 2, og så 3, og så... Nej, du gør det kun. Altså sådan 1, og så 2, og så sådan... Ja, au. Jeg skal lige prøve det. Jeg kan også gå her. Nu skal jeg se, hvordan det er at se mig, når jeg hopper rundt. Nej, det er sjovt. Jeg prøver bare at hoppe sådan ned. Jeg skal lige prøve den. Altså bare på rumpen. Ja. På den her. Ja. 3, 2, 1. Se, men jeg træder på min sok! Kunne du huske det? Jeg har faktisk. Wow! Hvis I går ind, og så søger på funny.dk, så er det mig. Og hvis I søger på, altså inde på YouTube selvfølgelig, og hvis I søger på, det får I videre i næste episode. okay. Jesus har talt. Hvad? Jesus har talt. Og for helvede. Nå, det kan man ikke på den her. Dø, Jesus! Prøv at se, nu skal vi se Jesus dø. Nej, Der ligger Jesus død. Nu kommer der en spot i den anden. jeg er død. Skal man den her? Og så kan I se hans ansigt. Kom i hovedet. I se? Ej, han skubber! Den skulle ikke. Jesus mod djævlen. Jeg har boys i munden. Jeg har røv i munden. Det er typisk ham. Altså, lav mig lige den der. Den onde grin. Kan I se? Vil du høre min latter? Savlefjæs. Han hæver mig ind og ud af samtaler. Wow. På Skype! Hvis de skal have venner med mig på Skype, så hører jeg Lars 10. Det kommer jeg skriver. Det står lige hernede. Skal jeg vise jer det? Lige i maven. Og I kan se, han i laksen er ikke normal. Og se, nu skal I se Ninja Ninjago. Skal vi ikke lige have den her på plads? Jamen, det kan den ikke så ordentligt fast, den her. Så se slapsvansen gå der. Og det er da ikke mit hus. Du tager mig ind og ud af samtalen. Han filmer ham. Så er han ansigtet. Den er min! Du giver mig den nye. Det er seriøst. Jeg skal lige se, hvad du har nu. Giv mig den. Grib! Fed kælling. Jeg fik den! Se, vi slås om! En god gammel bolsje! Kan I se den? Jeg prøver den! Er det ikke flot?
Ej, må jeg ikke lige prøve at se den? Jo. Okay. Prøv lige at se ham. Prøv lige at se ham. Kan I se ham? Nu kaster jeg. Kaster bolden. Han er så dum. Han er så dum. Han er så dum som en syg. Jeg kommer hårdt i langt omkring. Jeg spiller trommer. Au, au, au. Okay, hvad siger jeg? Trommer. Kom med, skatter. Jeg tror, vi siger tak for i dag. Tak for en dag. Husk, vi er babyer. Og det er vi. Du er fucking grim. Du er fucking grim. Du så, hvad du siger til de små børn. Ej, hold op, prøv lige vand. Ej, hvad er det, du har der? Hvad er det? Ej! Prøv lige vand. Se YouTube.